Undskyld, må jeg lige stille dig et par spørgsmål? Ja. Det er i forbindelse med Kates fagprøve, og så vil vi lige ved at høre om, hvordan servicen er herinde i Hunkemøller. Hvordan synes du, servicen var? Jeg synes, servicen det var rigtig god. Jeg er positivt overrasket. Hvad var det, der gjorde, at du var positivt overrasket? Det er, at ekspedienten hun var super sød og imødekommende og hjalp mig rigtig meget, og jeg blev målt. Og jeg kom faktisk ind efter en bikini, men så fik jeg en badedragt med og et par sandaler og en tunika, der matcher til badedragten. Okay, jeg kan godt se, at du har fået en hel pose fyldt. Lige til sidst, så kunne jeg se, at du udfyldte et eller andet skema. Var det det spørgeskema? Ja, det var karakter. Hvad gav du hende i karakter der? Jeg gav hende topkarakter. Nå, det tror jeg, hun bliver glad for. Ja. Hvad med medlemskort? Det kunne jeg også se, at du fik et eller andet. Jeg kunne se, at I stod og grinede lidt. Ja, jeg skulle have haft et medlemskort, men det sagde jeg så nej til i starten, fordi at der er så mange, jeg har så mange medlemskort efterhånden. Men så kunne jeg ikke lade være med at sige nej, fordi at så viste hun mig gavekortet, hvor der var klistret kondom på. Nå. Så det fik jeg med hjem. Ja, det kan man. Ja. Sådan. Nå, jamen det er jo sgu da fint. Så det var kondomen, der gjorde, at du sagde ja til at få et medlemskort? Det var det. Det er jo bare det. Nej, det kan man også altid bruge sådan et. Ja. Ja. Okay. Jamen, tusind tak for det. Det er bare til hendes fagbog, så det er ikke noget, der bliver vist nogen steder eller noget som helst. Det er helt i orden. Er det okay? Ja. Det er orden. Jamen, tusind tak. Det er i orden. Hej.